Du har taget et arsenal af kontorstole med her til morgen. Og kontorstole er ikke bare kontorstole. Der er den gode gamle. Den har vi ikke engang her. Men altså, den ligner lidt, ikke også? Og så alligevel ikke. Og det er fordi, at det er vigtigt, siger du, at variere ens sidestilling. Præcis, ja. Og have noget bevægelse i dagligdagen. Ja. Fordi en ting er, at vi sidder på kontoret, at vi sidder på en stol, men så sidder vi måske i bilen eller toget på vejen hjem, så sidder der vi og spiser aftensmad, så sidder vi foran fjernsynet, og så ligger vi sådan ned og sover, og så har vi ikke lavet noget bevægelse. Nej. Så hvis vi kan få lagt en lille smule bevægelse ind i dagligdagen, det kan vi med de stole, jeg tager med i dag. Nu vil jeg ikke spørge, hvordan man sætter sig på den der. Nej, men jeg kan gøre det. Det der med den gør den godt for? Det er det, der hedder en back-up-stol. Den gør, at du kan se, når jeg sådan lige rykker lidt rundt på den, så er den i bevægelse. Ja. Og hvis jeg nu sætter mig på den, så sidder jeg ned og sætter min fødder op på kanten her. I kan se, der er en lille rød kugle hernede. Den kugle, den kan jeg dreje på alt efter, hvor meget jeg vil have stolen til at være i bevægelse. Lige nu har jeg sat den på rimelig meget, så vi kan illustrere det. Ja. Men det gør jo, at min ryg den arbejder en lille smule hele tiden. Så jeg egentlig træner en lille smule og holder ryggen lidt i gang, mens jeg sidder på mit kontor. Kan man ikke også risikere at blive træt i ryggen, hvis du skal sidde en lang 7-8 timers arbejdsdag foran en skærm, og du ikke har noget rygstil? Jo, man ikke kan læse bag, men man kan faktisk godt falde en lille smule sammen. Jeg kan godt sidde, jeg kan faktisk godt sidde og falde en lille smule sammen, hvilket er helt okay. Mm. Man må gerne sidde og falde sammen, men jeg kan også godt rette mig op i den, så jeg kan egentlig godt slappe af. Men hvis nu, at det bliver for meget, så kan du vælge at tage en anden stol. Hvis du har brug for at sidde og falde en smule sammen. Så stjæler man naboen. Så bytter man lidt på kryds og tværs. Smart. Mm? Så er der den næste der. Ja.